Så kommer vi til Scandi Grabs Invitational Semifinals nummer 2, fordi vinderen af en semifinal, han går så videre til den sidste Scandi Grabs Invitational Finals match. Med den her wrestler, Rune. Han hedder Lars. Han hedder Lars. Eller Kasper. Okay. Han hedder Lars eller Kasper. Ja, du... Jeg ved ikke. Han hedder, Francesco Akira. han hedder Francesco Akira og er Så spansk-japansk. italiensk. Han er italiener, men han har wrestlet meget i Japan. Han har wrestlet i en gaijin heel, det vil sige skurke gruppe, der hedder... Gaijin betyder mere sådan noget fremmed, eller? Ja, men det var primært af fremmed. Der var en, der hed Okan i gruppen, men de hed United Empire. Gaijin er sådan lidt negativt lavet også. Ja, men japanere kan ikke lide fremmede mennesker, Rune. Men det er sådan lidt ligesom Alien eller den. Ja, men... En dum fremmed. Så ja, japanere, de har som regel nogle grupper af wrestlere, som ikke er japanere, og så bruger de dem som skurke en gang imellem. Det går meget godt for dem, japanerne, fordi... Hvorfor hedder han så ikke Francesco Gaijin? Det ved jeg ikke, Rune, det kan du prøve at spørge ham om. Hey, hvorfor er det ikke Anyway, Francesco Akira, han er også meget sådan high-flying, meget også teknisk, så igen, han er meget dygtig. Hvis du kommer til Japan, så skal lige siges, og hvis du ikke ved noget om wrestling, hvis man er inviteret til Japan, så er det klart, fordi man er god. De har en meget høj standard for wrestling i Japan. Men han skal møde... Det han burde hedde Francesco. Han hedder nok Santiago del Corvo. Okay. Nej. Okay. Umbra. Nej. Han hedder Ender Carter. Nå, men selvfølgelig. Og han er fra Tyrki og Nur İçindi Junet Argin. Han hedder Ender Carter, og han er fra Tyrkiet, og han er sådan virkelig, for mig er han bare sådan den osmaniske kriger. Altså han er virkelig sådan, når man tænker sådan, du ved sådan, tyrkisk snigmorder, tyrkisk assassin-agtig type. Han er virkelig dygtig, og han sådan over det hele, og virkelig sådan, og meget sådan, samtidig er der også noget dystert og mørkt over ham. Så han er meget sådan den der osmaniske, du ved, assassin-agtige, tyrki assassin-agtige type. Virkelig, virkelig sej gut. Og jeg tror, ham og Francesco Akiras, min egen mening er, jeg tror, deres kamp bliver aftens kamp. Så, ja. Så nu går vi videre til kvindernes titelkamp. Er du klar, Rune? Hvem er denne wrestler? Er det ikke mange clues, du giver mig? Er du fra Danmark? Hun er ikke fra Danmark. Nej, okay. Så gætter jeg på, at hun hedder Irina. Og er fra Ukraine? Ukraine. Nej. Polen? Nej. Nå. Bulgarien? Hun hedder Emerson Jane. Nå, for satan. Hun er fra Skotland. Og hun er Body Slam Women's Champion. Det var forskellige veje. Ja. Og nu skal I høre. Der er mange skotter i dansk wrestling. Der er overraskende mange skotter i dansk wrestling. Og det er ikke nødvendigvis sådan en dårlig ting. Der er for eksempel Luke King Sharp, og der er Ruby Roberts. Og det er fint nok, og der er mange skotter i wrestling. Lige indtil de begyndte at vinde vores bælter, Rune. Det går ikke. Det går ikke, at skotter de vinder vores championships-bælter i wrestling. Det håber jeg, du kan forstå. Men det har Emerson Jane gjort, og hun er meget dygtig, og hun har vundet bælter alle mulige steder i Europa. Så det tager jeg ikke fejl. Jeg siger bare, jeg vil personligt gerne på en eller anden måde have bæltet tættere på det. Du må gerne være med, de må bare ikke vinde. Og det Nej, det er korrekt. Så Skotland, I må gerne give vores bælte tilbage. Vi vil gerne have det her bælte tilbage i danske. Det er nationalistisk, det her. Jeg er wrestling-nationalist. Nå, okay. Det løber jeg ikke fra. Det benægter jeg ikke. Hun skal så slås mod hende her. Og er hun fra Danmark? Der er kun en dansk wrestler, og det er ikke hende. Nej, okay. Hun hedder Sena. Sena. Hun hedder Alice Inc. Nej, næsten. Og hun er fra Sverige. Og svensker har jeg det også rimelig stramt med. Fordi skotter og jyder, svensker og... Sverige, det bedste Sverige har produceret, de bedste personer, der kommer ud i Sverige, det er Carola og Base Hunter. Og det bedste Sverige har gjort for resten af verden, det er at lukke Barsebäck. De har ikke lukket Barsebäck endnu. De lukkede det for nogle år tilbage. De har lukket Barsebäck.
lukkede det da i 2007 eller 2004 eller noget. Nu bliver det til Jack Daniels. Ja, det gør vi bagefter, så kan du give en øl. Men jeg vil hellere have, at vores danske Scandi Grabs Body Slam Championships ender i svenske hænder, end de ender i skotske hænder, for så er det trods alt tættere på Danmark. Så jeg hæpper klart på Alice Inc. Og de har mødtes før, og det var der til første gang, hvor at bæltet kom ind, hvor at Emerson Jane vandt bæltet, og der tabte Alice Inc. Så Alice Inc. hun skal have lidt revanche, og jeg håber personligt, at Alice Inc. vinder. Hvad med Kent? Kan du ikke lide det nu? Det er lavet god musik. De er svenskere, ikke? Ja, nej. Okay. Nej. Alice Inc. er sådan meget martial arts. Hans våben også. Nej, ja. Alice Inc. er meget martial arts, og hun er sådan meget karate, footwork og kung fu og så videre. Sådan meget martial arts. Meget dygtig. Nej, men jeg hæver på hende også. Tak! Så kommer vi til en tag team match. Hvem er de her, Rune? Støderdrengene. Det er støderdrengene. Er du sikker på det? Er det det bedste bud? Eller Kaospatruljen. Eller... Okay. Nej, jeg ved det sgu ikke. Inden jeg går videre, han kaldte jer støderdrengene. Nu. Det kan også være hobo motherfuckers, jeg ved det ikke. Nej, det er ikke heller ikke hobo motherfuckers. Okay. Det hedder Easy Lovers. Det er næsten det samme. Easy Lovers er ikke det samme som støderdrengene. De består af Bam Bam Quade, som er med i Scramblen. Men i den her tag team match, der er det Jackpot, og det er Erik Sabel, også kendt som Big Fat Daddy. Og Rune, du er jo mester eller fægtemester for en HEMA-klub, en sværkampsklub. Når man vinder en kamp, er det så ikke ligegyldigt, hvordan man vinder en kamp? Er det ikke bare måden, man vinder en kamp? Er det ikke bare sejren, der er det vigtigste? Det vil du ikke give mig ret i? Nej, det synes jeg ikke. Fordi Easy Lovers, de har et dårligt ry, og jeg er jo meget upartisk, når det kommer til wrestling. Men Easy Lovers, de er meget kendt for, at de vinder kampen sådan, uanset hvordan og hvorledes. De skal nok sådan... Altså, med resultatet tæller, men hvis man træner... Men jeg er upartisk, men jeg siger bare Easy Lovers for life. Altså, men jeg er upartisk. Så Bam Bam, Erik Sabel og Jackpot, Men det vil bare ikke så meget kampsport over det, eller så meget sådan sværkamp over det. Anyway, Easy Lovers, det handler om denim, solbriller og kvinder. Det er da også rimelig stødere. Jesus Christ. Lad os gå videre. Jeg har bare forskellige forståelse af, hvad en støder er for noget. Men, hvem er de her? Hvis de andre var stødere, hvem er så de her? Det er de selvglade typer. Det er meget korrekt. De kunne hedde narcissisterne, eller et eller andet. Ja. Hvem er det? Altså, hvad de hedder? Ja, navne? Ja. Så er det Glenn og Henning. Jeg ved ikke. Jeg har ingen anelse om, hvad de hedder, Anders. De kan også hedde Torben og Biver. I have no clue. Okay. Det gør de så ikke. Det er Robert Starr, The Polish Stallion. En polsk wrestler, som er sådan rimelig glad for sig selv. Så det var ikke helt ved siden af. Han er ret glad for sig selv. Han er ret smart. Han er virkelig smart. Virkelig, virkelig smart. Og glad for sig selv. Og så er der den anden. Mr. Universe. Pete Phoenix. Og han er virkelig en dobbeltløbet kæmpe nar. Han er fra Hellerup. Det er ikke godt. Og han er en rigmandssøn. Det er sådan også rimelig skidt. Og jeg er ret sikker på, at han sikkert er gået på Herlufsholm. Plus alt det andet. Men han ejer den her, eller også gør hans far, hvem ved, gruppe, der hedder Phoenix-fonden. Og han har det med at prøve at ansætte wrestler. Han havde ansat Eli Castle på et tidspunkt, men Eli Castle han blev klogere og slap ud af det. Men nu har han så fået fat i Robert Starr, The Polish Stallion, og han prøver virkelig bare, Pete Phoenix prøver virkelig bare at købe sig til alt, bælter og hele muligheden, og det er sådan helt, Pete Phoenix, du er bare ikke et godt menneske, du er et skidt menneske, du som sangen går, du er og bliver et Hellerup-svin. Bare vent, du bliver klogere, Rune. Husk ordene, du er og bliver et Hellerup-svin. Det er meget vigtigt, at du kan det, når du dukker op den 27. august. Hellerup-svin, du er til grin. Så
den her gang, der prøver Pete Phoenix åbenbart og som sagt, det er jo Randers Panja, der er Body Slams Tag Team Champions, så det er ikke Easy Lovers, men altså, Pete Phoenix, han prøver jo altid at købe sig til de her bælter, så han prøver selvfølgelig at komme tættere på at blive et eller andet Tag Team Champion eller andet. Men Pete Phoenix, han kan ikke klare sig selv, og han ansætter folk til højre og venstre og så videre, og nogen forlader ham, og det er sådan helt... Det er ligesom at prøve at købe sig til en sejr. Ja, lige præcis. Altså, han er... Pete Phoenix, du pay to win. Okay? Du pay to win. Så nu er det sagt. Altså, du har ingen skills, du pay to win. Puha. Så... Det lyder som om. Der er ingen hensyn om, hvad det betyder. Men, i andre sammenhæng jo, men... Så, ja. Men nu har han The Polish Stallion Robert Starr med sig, og Robert Starr, ham skal man ikke kæmpe sig af. Han har set lavet nogle rimelig sindssyge ting. Han har lavet nogle hårde kampe, så jeg vil sige, han kommer nok til at for Pete Phoenix-fonden i det var penge godt givet ud, siger du? Ja, det tror jeg, at Pete Phoenix har givet nogle gode penge ud der, hvis han kan få Robert Starr til at tage det tunge læs, og så kan han komme ind og give et Universal Leg Drop. Så det ligner lidt skvært ved siden af. Han er ikke et godt menneske, Rune. Så, men men's title match. Det er alt andet var kvinder, eller hvad? Nej. Goddammit. Hvem er det der? Det er virkelig, det var mænds. Hvem er det der, Rune? Det er mændenes kampen for Body Slam Championship-bæltet. Ja. Hvem er det der? I lyserød pels. Ja. Bare skyd et eller andet af. Det er Mr. Lover. Det er ikke helt ved siden af. Det er Valentin. Og Valentine. Valentine er fra Finland, og ham har jeg set det på kampe. Og jeg tror, Michael Madsen sagde det bedst efter en kamp, at sagde, at dem, der havde børn med, de ville nok få nogle interessante samtaler på turen hjem, efter de havde observeret og set Valentin i ringen. Han er sådan rimelig out there, og han er sådan rimelig... han er en oplevelse. Han er en ekstravagant oplevelse. Han er interessant og spændende, men han er fra Finland og ganske dygtig. Han er bare med Valentine i ringen, der får du en oplevelse. Det tror jeg er den bedste måde, jeg kan sige det på. Ja. Ja. Det er med vejs ind. Det er vi. Og her har vi så en mand, som er en wrestler. Hvem er det? Altså, har han en stage name, eller hedder han bare Frank, eller Johnny? Han hedder ikke bare Frank. Nej, okay. Så hedder han Workout Guy. Ja, nej, det gør han ikke. Han hedder El Guapo Carter Zamora, og han er Body Slam Champion. El Guapo, det betyder den pæne eller sådan noget. Den smukke, tror jeg. Smukke, ja. El Guapo Carter Zamora. Hvis du skulle købe et bælte, Rune, hvis du skulle lege nogen til at vinde et bælte for dig, så vil du lege den bedste. Carter Zamora, han er på Pete Phoenix lønningsliste. Han er med i Phoenix-fonden, og den her gang, der har Pete Phoenix så skudt rigtigt og hyret absolut en af de bedste, måske den bedste danske wrestler. Han har i hvert fald 2 bælter inden for dansk wrestling, og derfor er han #belt collector. Og nu kommer Valentine efter bæltet, og så må vi jo se, når de to møder, hvordan det kommer til at spille sig ud. Om det bliver Carlos Zamora, der beholder bæltet, eller om Valentine, han tager bæltet med til Finland. Hvilket vil være super ufedt. Men ellers så skal ham der... Problemet er... Hellerup-dreng beholde bæltet. Ja, det er lidt det. Problemet er, at ellers så bliver bæltet i Phoenix-fonden... Phoenix? Jeg kom lige til at sige det her. Jeg er fucking freudiansk fortalelse. Phoenix-fonden, hvis så bliver den i Phoenix-fonden. Det hedder ikke penis. Det hedder Phoenix. Phoenix-fonden, ja. Så Carlos Zamora og Valentine, de har en championship match, og jeg tror, det bliver ret tæt løb. De er meget dygtige begge to, virkelig dygtige, og de har haft kampe før.
Og det er gået begge veje. Så jeg tror, det bliver en meget intens omgang, og en meget stor og rigtig god titelmatch. Så nu har vi ligesom gennemgået nogle af de wrestlere, der kommer, og jeg synes, at du var ret ukreativ i forhold til, til alle de her navne, i forhold til, at du plejer at være en ret kreativ person, Rune. Jeg havde håbet på at få lidt med ud af dig. Men ser du frem til? Jamen, jeg glæder mig til at se, hvad det er gået på, altså. Ja, det kan du roligt gøre. Det er altid sjovt at være til wrestling. Om man er fan, som jeg er, eller om man ikke er fan, som Rune ikke er. Det var en dobbelt negering, det var ikke så godt. Som Rune er ikke fan af wrestling, og jeg er fan af wrestling. Så der er altid et eller andet til et wrestling show, og så jeg vil klart anbefale, at linket nede i beskrivelsen, følg det til at købe nogle billetter, og komme ind og se noget wrestling den 27. august i Pumpehuset. Det bliver 100% sjovt, og det er altid en god oplevelse. Og Body Slam laver shows for voksne og for børn, så hvis dine børn kan holde sig vågen, så tag dem med og give dem en oplevelse. Måske hold dem for øjnene, når Valentine han... Jamen, tag dine børn med. Der er vold og nøgne mænd. Der er ikke... Christ, du skal altid ødelægge det. Anyway. Jeg håber, vi ses den 27. august. Mig og Rune vil i hvert fald være der. Og til alle wrestlerne, som Rune, stodderdrengene, penis, alle mulige ting. Altså, det var Rune det hele. Jeg har ikke sagt noget. Så det tror jeg var ordene for i dag, Rune. Ja.